Hold kæft, hvor er det pinligt at være dansker efterhånden. Hvordan det? Der var en gang, hvor vi var eventyrlandet i Norden, ja, ja, H.C. Andersens hjemland. Folk kommer op for at se den lille havfrue, for at gå en tur i Tivoli og så videre, ikke? Ja, Tivoli. Ja. Det er virkelig et dejligt sted. Ja, ja, men hvad så nu? Nu er vi kendt for at slå giraffer ihjel. Ja. Og kendt for at lukke grænserne af for flygtninge. Ja, ja. Hvad tror du, verden associerer det med, når de hører, at vi tager smykkerne fra flygtninge? Ja. Minder det der om et eller andet? Robin Hood. Robin Hood? Han tager fra de rige, giver til de fattige. Nå, okay, du mener, vi laver den modsatte. At vi tager fra de fattige, giver til de rige. Ja, okay, præcis. Det er meget godt set. Men altså, før når jeg rejste, så var det jo sådan. I øvrigt. I Disney-film. Så var det sådan, så når jeg mødte folk, så var de sådan, oh, you're from Denmark, we love Denmark. Ja. Okay? Nu er det sådan, oh, you're from Denmark. Ja, ja. Så tætter man nemlig engelsk sammen. Mm. Vi sætter vores gode ry og rygte over styr. Ja. Jeg skammer mig over at være dansker nu. Ja, ja. Jeg føler ikke, jeg kan se en udlænding i øjnene, når jeg møder på gaden. Nej, og man prøver at undgå dem. Ja, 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 præcis. Ja. I søndags, ikke? Der havde vi jo sådan noget arbejdsdag i andelsforeningen og sådan noget. Ikke? Mm. Og du må ikke blive væk. Men så fordi jeg havde tømmermænd, og havde det helvedes til. Så valgte jeg så at blive væk. Hele dagen, jeg lå i min seng, imens de folk, de knoklede udenfor og malede paneler, ikke? Mm. Det skammer jeg mig faktisk også over.